Vi skal nu besøge Kattegat-centeret i Grenå og 10-årig Patrick Padkær, som drømmer om at fodre hajer. Patrick på 10 år er vild med hajer. Med sin familie er han taget til Kattegat-centeret, og han har et klart mål. At se hajerne på fodret, det glæder jeg mig rigtig meget til. Men der er en hel time til hajfodringen, og Patrick tager derfor en tur rundt i centeret for at se de andre fisk. Hvad Patrick ikke ved er, at vi på forhånd har sikret ham en særlig overraskelse. Og der er en sandkrabbe. Den involverer dog dyr i en helt anden vægtklasse. De er fisk, de sejre, men hajerne er min yndlingsfisk. Se, det er en haj. Der er en lille haj. Der er kort tid til hajfodringen, og Patrick er tilbage ved det store akvarium. Stor haj. Og endelig er det tid. Goddag og hjertelig velkommen til dagens hajfodring. Hold kæft, hvor er den sej, den der. Og så venter vi lige på, at de drejer rundt. Og så kan det være, at vi er heldige. Ups. Det der, det gav jeg godt, det var mig, der fodrede. Tak. Wow, se der. Hold kæft, hvor er han heldig, ham der. Vil I ikke sige deres mål her? Ja. Efter fodringen kigger Patrick til hajerne. Han er nu kun få øjeblikke fra sin overraskelse. Se, hvor mange tænder den har. Hej. Hey. Jeg hørte, du gerne fodrer hajer. Ja. Vil du prøve? Ja. Og vi har et lille ordsprog hernede, der siger, hajer under en meter giver slemme sår. Hajer over en meter bider noget af. Og de fleste af dem her, de har lige rundt en meter. Det her, det bliver bare for fedt. Jeg håber bare ikke, at blive bidt. Der er lidt startvanskeligheder for Patrick. Der kommer en. Den. Nej. Nej. Så har vi en til. Nej. Det kommer lige, han er begyndt at røre. Der kommer en der. Så skal den ned foran næsen på den. Skal den der lidt længere ned i vandet, hvis det er? Den kan jeg altså komme heller ikke. Ja. Ja. Så var der en, der alligevel gerne vil have et stykke. Oh, en til her. Hops. Efter en tur med foderstangen, bliver det nu lidt farligere. Der får du lov at låne den her. Når rokken kommer op, så tager man sin sild i hånden. Og prøver du med et stykke blæksprutte, det er rigtig lækkert og klistret, det kan den godt lide. Så bare ned på næsen, på undersiden af næsen. Længere ned i vandet. Så. Så mange tak for hjælpen. Bare slidt. Du er ikke blevet helt afskrækket fra hajer endnu. Nej. Efter en lang dag fyldt med nye indtryk, går turen hjem til Lystrup for Patrick og hans familie. De små hajer, som Patrick fodrede, skal kun spise hver anden dag. De bliver fodret separat fra de store hajer, fordi de ellers ville komme i karambolage med hinanden.